Ja. Og vi er ankommet til Tyrkiet. Er du sikker? Nej. Så kan vi byde jer velkommen til Antalya, og den lokale tid her er 5 minutter over 11. Og vi beder jer venligst om at blive siddende med sikkerhedsbæltet fastspændt, holde stoleryg og bord opslået, og lad al håndbagage forblive på sin plads, Den er da ikke indtil flyet holder helt stille, og skidtet med sikkerhedsbæltet er slukket.